Hvis nu man nu bliver grænsen så, så ned til 3.000, og, og som du så siger, argumentet er, at altså man, man hvis man kan øh, finansiere sig selv, så skal man selvfølgelig det. Mm. Men 3.000 kroner, nogle steder der svarer det jo i hvert fald ikke engang til en månedshusleje. Så, så hvordan skal det øh, kunne kun give mening i den sammenhæng? Altså jeg synes at 3.000 kroner, det er da øh, en slat penge. Øh, og hvis det er... Måske ikke engang en månedshusleje for nogen? Nå, men man skal huske på, at, som det er i dag, så er det jo dybest set... Øh alle danske skatteborgere, der er med til at betale for deres husleje. Så alt, hvad der kan bidrage til at nedbringe den regning for danskerne, og det betyder så, så frigør vi penge, ressourcer, som vi kan bruge for eksempel på velfærdssamfundet eller andre ting. Det synes jeg, det, der, skal man, der skal man gå i den retning. Og det betyder så, at vi går tilbage til det, der var det oprindelige formel med loven. Der sad man jo en grænse på 3.000 kroner, så ringede CNN og her siver og så var der nogle politikere, der begyndte at få lidt kolde fødder. Og så hævede man så grænsen, og man gav faktisk en opskrift på, hvordan man kunne komme udenom lovgivningen. Og det er jo ikke hensigtsmæssigt, det er jo sådan set det, vi forsøger at rydde op i. Mm. Men igen, hvis nu, fordi noget af det, som der jo også var undtagelse, det var genstande med affektionsværdier. Mm. Og hvis man så har for eksempel, lad os et tænkt eksempel, en hvilesesrind, der koster over 3.000 kroner. Skal det så tages? Jamen, der foreslår vi fra Dansk Folkeparti's side, at de regler, som man bruger over for danskere, der har gældt til det offentlige regler, man har brugt i overvis, at de regler skal man også bruge over for asylansøger. Og det betyder, at hvis der er værdigenstande, som har personlig affektionsværdi, så er udgangspunktet, at man ikke tager dem, men der er en lille mulighed for, at man kan gøre det, præcis som man kan gøre over for danskere. Og hvis de regler er gode nok til danskere, så må de saftsugende også være gode nok til asylansøgere.